Give Sko Zoo prøver noget nyt i år, noget som vi aldrig har prøvet før, nemlig at have åben i vinterferien. Og det betyder altså, at man kan komme ind og se for eksempel kamelerne her i deres vinterpels. De er simpelthen ikke flottere end på det her tidspunkt af året. Parken er åben fra lørdag den 9. februar til og med onsdag den 13. februar, alle dage fra kl. 10 til kl. 14. Men det er kun en del af parken, der er åben, nemlig den del, man så lige kan gå rundt og se. Så det vil sige, at man kan ikke tage sin bil med i Givskud Zoo i vinterferien. Siden at det nu kun er en lille del af parken, der er åben, så er entréprisen noget lavere, nemlig kun 50 kroner. Det gælder både for børn og voksne og årskortholdere. Hvis man gerne vil se flere dyr end dem, man sådan lige kan nå til gåben, så har man chancen for på vores hjemmeside at tilkøbe henholdsvis en morgen- eller en eftermiddagstur. På de her tilkøbsture kan man komme en tur ud og se vores gorillaer, og blandt andet komme ind i næsehornstallen og møde vores næsehorn helt tæt på. Hvis næsehornene har lyst, kan man sågar få lov til lige at kløbe dem bag ørerne. Ellers har vi i løbet af dagen fodringer flere forskellige steder, blandt andet her hos vores kameler, hvor man kan få lov til at give dem en gulerod, ligesom jeg gjorde lige for et øjeblik siden. Så har vi vores zoodyrlæge, som man kan møde nede i vores odderhus, som vil fortælle lidt om, hvordan det er lige at arbejde med de eksotiske dyr. Og endelig har vi åbent i vores løvestal i løbet af hele dagen, så man kan komme ind og se løverne ganske tæt på. Og i løbet af formiddagen vil vi også lige fodre en af vores hanløver. Så der er rigtig mange gode grunde til at komme og besøge Givskud Zoo her i vinterferien, hvor vi altså er åben fra lørdag den 9. februar til og med onsdag den 13. februar.